Ja. Altså det er sådan enten eller ikke? Det er så. SOS? Ja, det tror jeg så ikke. Sådan. Fordi der fandt vi ud af senere, så kom de jo bare, der var de jo ryge, så kom de 5-vejs til en pot. Jeg tror slet ikke, man må ryge, når man har sådan en, man bor. Det er et godt argument for at holde med at ryge. Så kommer de jo bare 5 Jeg skal lige sidde og kigge efter nogle cells. Det er meget flot. Ja. Så ham der, han leader. Jeg tror det er 25k ind i 6-7k. Jeg ved godt, du Lige har den. boller. Men det har jeg også. Jeg er lige 5 marks. På et S. 9. Kom nu! Kom nu, S! Kom! Boom! Sulet bord. Han er så varm, den tager det. Altså 3... Ah. Ja, munk. Ja, ja. F92. Ja. Sjov.